Jamen, jeg sidder jo her med Per Gylling fra Spage. Han er jo også kendt som laksefisker i Skjern Å. Vi sidder her ved kort over Skjern Å. Og der fisker vi jo en del gange også. Du skal jo noget andet end at fiske i Skjern Å i år. Det skal jeg. Ja, du skal på tur jo. Ja, her til oktober, der skal jeg til Chilliwack. Og i Britisk Columbia. Ja. Sammen med dig. Ja, det er rigtigt. Ja. Har du været i Canada før? Nej, jeg har været i Alaska ja. Og fisk. Så valg, det står på Canada nu også, fordi det er noget helt anderledes med. Ja. Det var super fedt i Alaska, men jeg blev jo forelsket i, da jeg så dine film og dine billeder. Det er natur, der ja. Det er jo outstanding. Ja, det skal opleves. Det er outstanding natur, selvom ja. Der er mange mennesker. Ja. Ja. Selve det der med at fiske, det er jo en helt anden type laks, end det du er vant til. Du fisker jo atlanterhavslaks, og nu skal du over og, ja. Og fiske kongelaks, og hundelaks, og sølvlaks. Ja. Hvad er dine forventninger til det? Jamen, det er jo lidt over 20 år siden faktisk, jeg fangede en kongelaks, og pinklaks og så videre der sidst. Ja. Så det var noget helt anderledes noget. Det jeg husker som det var, det er lidt tungere fiskeri, og det er lidt grovere, men er du gal, man, når du får den grov, så kører tog. Og det glæder jeg mig til. Ja. Jeg glæder mig til at komme over og prøve at mærke nogle fisk, hvor man en gang imellem føler sig chanceløs. Ja. Ja. Altså den der, hvor uanset hvad du gør, så knækker linen, springer og fluelinen, knækker stangen, eller hvor du er magtesløs. Ja. Altså, ud af virkelig at bruge kræfter med nogle vilde dyr. Ja. Ja. Du beskriver det utroligt godt. Altså jeg plejer at sige, at kongelaksen, det er et lokomotiv. Det er det. Ja, ja. Den form har den også. Og den smukkeste af alle laks, det er vores egen laks, atlanterhavslaks. Ja. Den er smuk, og den er slank, ikke også? Ja. Så får man lige pludselig sådan en lokomotiv på. Det er voldsomt. Ja. Og fantastisk spændende. Ja. De er stærke, og de er, om de er pæne eller ej, det kan man altid diskutere, men de er jo store og grove, og, ja. Og jeg synes jo altid, nu har jeg set dem i virkeligheden, de er pænere i virkeligheden, end de er på billeder. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Man bliver lidt draget af dem, der er store, stærke fisk, og de der markante aftegninger, og sådan noget, de store tænder og alt det der. Ja. Det kan godt se sådan lidt forkert ud i vores øjne, når vi ser det på billeder og film, men i virkeligheden, der er det jo meget flottere fisk. Ja. Det er jo en drabelig forandring, de får derovre. Ja. Ja. Selve det der med, at du skulle fiske i en flod, der jo er noget anderledes end Skjern Å. Ja. Der er jo, den er ikke større, men der er meget mere strøm i den. Ja. Og meget mere sådan variation i den. Og du er fluefisker, Per. Ja. Så altså, det er sådan nogle overvejelser, du har gjort omkring, hvad du sådan skal have med at greje. Og... Ja, det har jeg da. Igen, jeg kender jo ikke vandløbet og alt muligt. Jeg kører en helgardering. Mm. Jeg er simpelthen nødt til at, fordi jeg går all in med fluen. Og jeg glæder mig til nogle nye udfordringer. Noget nyt vand. Ja. Og få grejet tilpasset, så det passer til det der fiskeri. Ja. Ja. Og for en gang skyld sådan rigtig fisk dybt. Ja. Ja. Det bliver jo noget med de gode spælinjer, vi har, der virkelig synker meget, kombineret med nogle tips og noget T-tips og noget, altså, der rigtig kommer ned i den der stærk strøm og venter på det. Ja. Vi har virkelig også eksperimenteret med det der. Jeg glæder mig virkelig til at få dig derover, fordi du er jo fluefiskeekspert, ikke også? Det er ikke så lige til. Nej. Men vi har nogle fordele som fluefisker i kraftigt strømmende vand. Det er jo, at det sving, vi får på fluen, er meget hurtigere, fordi vi har fluelin. Ja. Så hvis man får det sat helt rigtigt op, og er det rigtige sted, så er det jo enormt livende fiskeri. Ja. Jeg kan huske, for dengang jeg var i Alaska, at det der med at bare fisk, det fangte du ikke noget ved. Du skulle virkelig være koncentreret. Ja. Og når du så lige fandt nøglen til, at hvis du ligger i den vinkel, det her sted, og med det drev, så kommer du ned til dem, og så tager de. Ja. Og hvis du bare lige slækker den en lille bitte smule på fremgangsmåden, så skete der ingenting. Nej. Det er fuldstændig rigtigt. Så, så på et eller andet sted kan det jo virke, som om det er lidt anderledes og meget nemmere fiskeri, fordi der er de flere fisk, men du får stadigvæk respons på at gøre noget rigtigt og forkert. Ja. Det synes jeg er fedt. Jamen det er fuldstændig rigtigt, Per. Jeg glæder mig virkelig til, fordi jeg siger i en af mine videoer, ikke også, flere gange, det er dig, der skal fange fisken. Ja. Altså derovre, der lå ikke efter noget, som helst. Det er simpelthen dig, der skal være god nok til at ramme den fuldstændig rigtigt.
så fanger man også mange fisk. Ja. Og det kræver koncentration ja. Og indlevelse i, hvad det er for et fiskevand, man står ved. Ja, præcis. Ja. Ja, det bliver mega spændende. Nu er der jo tre slags laks, ikke? Også, de skal jo alle sammen fiskes forskelligt. Det skal de. Det skal de. Det, og det bliver jo spændende og på forskellige grejer, på forskellige tidspunkter ja. Og metoder og så videre. Ja. Men det har jeg også, det giver i hvert fald mig noget andet. Det kan jeg huske fra sidste gang, at jeg var på ja. Laksetur efter Stillehavslaks. Altså det der med, at man ved, at mængden af fisk er der, at du skulle finde præcis det, der ligesom virker helt optimalt. Ja. Hvor herhjemme nogle gange, der kan du godt gå og gøre noget 100% rigtigt, men du bliver ikke belønnet for det. Nej. Derover der er jo kontant afregning. Ja. Og det bliver fedt. Ja. Og det, jeg glæder mig allermest til, altså, det er de der billeder, det der vand og de der træer. Da jeg var i Alaska, der vi så jo ikke engang en busk. Nej. Det var mere gold, end det var på Island. Ja. Altså, det var intet. Ja. Og når jeg ser de der store kras, trækbroner og rantager og elven, der slynger sig ned af, altså det... Ja. Fiskene bliver noget sekundært. Det bliver helheden af oplevelsen. Ja. Det gør det. Ja, der er meget sand over at stå i sådan en natur, hvor man er ja. Lille. Ja. Det er der sgu. Og så tiltaler det meget den måde, det også er på med, at vi ligesom har et sted, vi ligesom bor. Ja. Da jeg var afsted tidligere, det var med gummibåd ja. Og telt. Og det var, der var jeg også meget yngre. Og ikke fordi jeg er gammel nu, men jeg kan godt mærke, at der er forskel, hvor jeg siger, at jeg tror, jeg kommer til at nyde rigtig meget det der med, at man kan sætte sig op og slappe af og i en ordentlig stol og tage det med ro. Her der sad vi udenpå på jorden hele tiden, når du sov på jorden, når du pakkede teltet ned, og du pakkede det op, og du drev videre, og du pakkede ud. Ja. Altså, det var egentlig et hårdt arbejde. Ja. Ja, det er også fantastisk med en gummibåd ned. Det er vildmark. Det er vildmark, og det er ja. det vildeste. Ja. Du ved ikke, hvad du kommer til, og om det overhovedet er muligt at slå lejr her og så videre. Ja. Så jeg glæder mig også til, at det bliver lidt luksus, ja. Hvor man kan sætte sig op og holde ferie ja. Under en fiskeferie. Ja. Ja. Men så kan jeg jo så sige, som noget nyt dog, så er der kommet et syvmands vildmarksbad, som står lige 10 meter fra floden af. Så altså... Det er noget med alder også. Jeg sætter også stor pris på, at man kan komme i sådan en, når man har brugt en hel dag på at fiske. Altså sidste gang jeg var afsted, der var jo nogle enkelte dage, især i starten, der kunne jeg jo ikke fange nok og fange virkelig mange fisk. Jeg tror, der skal mindre til den her gang, til at jeg føler mig med, at det er egentlig mere, at mit engagement ligger i metoden, ja. Om det duer, mere end mængden af fisk. Ja. Ja. Så jeg tror, det bliver meget afslappet, og jeg kommer helt sikkert til at ligge over den der vildmarksbad. Det gør du det håber jeg. Det er jo ikke den eneste, jeg gør. Jamen altså, glæder mig bare til at have dig med. Ja. Ja, det bliver en stor fornøjelse at få dig over og fiske noget. Ja. Altså vise os andre, hvordan man lige gør med fluen derovre. Ja, jeg glæder mig til at prøve kræfter med det. Og helheden med parken også. Jeg har jo set, at I får jo også en øl og lidt vin derovre. Det hænder. Sidst vi var afsted, der var jo rationering. Ja, altså, der var jo slåskamp om, ja. Hvad for en dag i ugen, man skulle have en enkelt øl. Vi kører ned og henter det, vi har brug for. Ja, så det bliver en ferie kombineret med fiskeri. Ja, det bliver godt. Jeg skal så sige, det er jo den 9. oktober. Ja. Du tager over og er der til den 21. oktober, hvor vi rejser hjem. Så det er 11 fiskedage. Ja. Og så skal du ud og fange større også. En enkelt dag sammen med Langs Fishing Adventure. Ja. Det er også noget, du skal prøve. Det siger du. Ja. Jeg glæder mig til at følge mine grænser. Fordi det er ikke på flue. Det er ikke på flue, nej. Fordi sådan lige umiddelbart, så er det ikke noget, jeg behøves. Men jeg er da sikker på, når jeg nu er, der skal prøves. Og det kan jeg fuldstændig ændre mening omkring det. Ja. Og det synes jeg er sundt. Ja. Prøv noget andet. Ja. Jamen, det er altså her i efteråret. Per, han skal afsted. Og på turen med Per, der har vi stadigvæk et par pladser, der er ledige. Så hvis man har lyst til at møde Per i Canada, så skal I bare ringe til mig, eller gå ind på fiskeeventyr.dk og lige se lidt om turen, og så skrive mig en mail, eller ringe til mig. Ja. Jamen, vi ses jo derovre, Per. Det gør vi. Ja. Jeg glæder mig. Det gør jeg også. Velkommen til laksefiskeri i Canada. Vi bor i Chilliwack, 20 meter fra floden, men mest betagende natur lige uden for døren. Vi har 11 fiskedageture og 8 fiskedageture, og de ligger i september og til og med oktober. Det er et meget afvekslende fiskeri, og det vi skal fange derovre, det er kongelaks, som er Kong Lord Malle, den ultimative fighter, som stiller rigtig store krav
til lystfiskeren, der skal få dem ind, og til det grej, der skal få dem ind, og man er stolt, når man har fået en rigtig stor en ind. Så et sølaks, som kanadierne putter på spisebordet, det gør vi også. Det er en fortrinlig fighter, en meget hurtig fisk, og den smager vanvittigt godt. Så er der hundelaksen, hvor han er en rigtig drabelig fætter. Den er meget hugvillig, og den giver en formidabel fight. En fornøjelse at fiske den. Og så er der pinklaksen, som der er mange af. Det er også det, der kaldes pukkellaksen. Der er hunner, og der er hanner, og de kan jo fiskes på mange måder.